Jamen ellers så kan vi bare sidde her. Hvorfor vi skal have det så hyggeligt sammen, som vi plejer herude? Det er fint, at det bruger en kamera. Nej, det er spændende. Det er ikke så ret, når vi kan spille, så tre forestillinger. Så er det Purple Street. Ellers så kan vi bare sidde her.
skal have. Nu er jeg jo blevet bilist. Psykolog eller et eller andet, ikke? Så skal det op til erhverv, og så skal det overholde en nyhed. Og det tror vi ikke, vi gør. Fordi vi er ikke færdige med at snakke med det. Fordi den her tid er det bare, der er kvist nok, der er brug for det. Og så er det faktisk snakket om, at så vil det være, at vi skulle åbne op til kigge ind i sagen. Meget flot. Men igen, det står lige igen i den forbindelse. Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Det er fantastisk at se så mange, der er dukket op til, hvad der jo for os i bestyrelsen er en rigtig stor dag. Men jeg håber så sandelig også, at det vil vise sig på sigt at være en stor dag for Taulov. Jeg vil starte med at give ordet til Christian Bro, som står her. Christian er, skal jeg få det helt rigtigt, formand for teknisk udvalg i byrådet, men også medlem af økonomi- og erhvervsudvalget og af bosætning- og turismeudvalget. Og både med hensyn til erhverv og med hensyn til turisme, så ved jeg, at vi også kan få nogle kontaktpunkter der. Men du er i hvert fald udsigt til på Fredericia Kommunes vegne at sige noget. Værsgo. Tak skal du have, Jan. Jeg vil starte med et ord.
imponerende. Det her, I har skabt herude, det er imponerende. Og det viser jo noget om, hvordan mennesker, der har boet her en menneskealder i generationer, og tilflyttere, lige pludselig kan gøre noget helt fantastisk i et lokalområde. Vi har jo sådan kommunalt fulgt det her, først lidt på distancen. Jeg lyver ikke, hvis jeg siger med en vis skepsis, da det her startede. Vi var ret sikre på, at her var en gammel bygning i en tidligere stationsby, sådan for alvor stationsby, ikke? Som bare skulle have et grønt område her-agtigt, måske med en bænk. Og så lige pludselig, så skete der jo noget. Vi blev, jeg vil ikke sige bestormet med henvendelser, men vi fik henvendelser, og vi fik vedholdende henvendelser. Og som tiden gik, så blev de her vedholdende henvendelser, de blev mere og mere forankrede, fordi samtidig med, at der blev snakket med os, og med DSB og med alle andre, så blev der jo slidt skosåler op her i lokalområdet. Jeg tror ikke, der er mange af jer, der ikke har oplevet, der er blevet banket på døren, fordi der er nogen, der lige vil have jeres underskrift et eller andet sted, og så lige fortælle om det fantastiske projekt, der faktisk var i gang lige her, hvor vi står i dag. Og her vil jeg egentlig slutte igen med ordet imponerende, fordi det er jo lykkedes jer at komme dertil, hvor I lige om lidt faktisk har et lokalt samlingssted, hvor I lige om lidt har et sted, hvor Taulov, gamle beboere, unge beboere, tilflyttere og dem, der har boet her i generationer, kan samles og først lave noget sammen, lige derinde, fordi der skal lidt flid til, men det skal nok lykkes for jer. Og jeg glæder mig til at komme herud igen, hvis den plan, I har lagt, jo holder, og det er jeg faktisk ret sikker på, at den gør. Så er det ved 25, ikke? I begyndelsen af 25. Så tænker jeg, at vi står her igen med et nyt arrangement, hvor jeg igen, eller måske en anden, kan sige imponerende. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, og tillykke med, at I er kommet så langt. Tak skal du have, Christian. Jeg vil også gerne sige et par ord og fortælle lidt om det. Jeg ved, der er mange, der kender noget af historien her, men jeg synes, den er værd lige at ridse op. Bygningen er fra 1866, og det er jo dengang jernbanen den blev udbygget i Danmark for alvor. Det var jo det nye sort. Det var simpelthen det, der var moderne på det tidspunkt. Og der er rigtig mange byer, der er opstået på grund af stationerne. Lige så meget som det egentlig var omvendt, at stationerne var der på grund af byerne. Vi mener at have fået at vide, at der har været et eller andet sted med 8 og 12 huse i Taulov, dengang stationen blev bygget. Og alt det andet, det er kommet efter stationen, og måske endda lige frem på grund af stationen. Det var samhandel, det var kontakt til omverdenen. Den brændte i 1880. Vi har ikke rigtig kunne finde ud af, hvor meget den brændte, men den blev i hvert fald øjeblikkeligt repareret eller genopbygget og taget i brug igen. Og på et tidspunkt er den også blevet udvidet med kvisten heroppe, og med et fag mere. I kan se murstenene på det sidste fag, derhen er lidt nyere end de andre. Men det er stadigvæk noget, der er sket for en hel del år siden. Så har den ellers været i brug som stationsbygning, men med mange forandringer. Der ligger en godsbygning lignende den her i forlængelse af. Der har ligget et signalhus ude foran, som er med på billeder fra 40'erne for eksempel. Der har været retirader heromme bagved, de er også revet ned. Og der har ligget forskellige andre småbygninger rundt omkring, som jo efterhånden, som tiderne har ændret sig, har været overflødige af den ene eller den anden grund. Signaler for eksempel, fordi det er blevet centraliseret og automatiseret. Den har været aktiv brug af DSB i forskellige former indtil 1973. Og derefter har den været lejet ud til private. Vi har snakket med nogen, der har boet her i 14 år, og været rigtig glade for det. Selv når toget kørt forbi. Og det kunne den egentlig være blevet ved med i mange år endnu. Men en del af den har altså stået tomt og uden varme på, og det har altså givet fugt- og skimmelproblemer, som gjorde, at man ikke kunne blive ved med at blive boende der. Hvad er det så, vi vil med bygningen? Ja, det startede egentlig bare som sådan en rent arkitektonisk øvelse. Det er synd at rive en historisk og ikonisk bygning ned. Vi mener at have fået at vide, at der er bygget cirka 10 stationsbygninger efter mere eller mindre de samme tegninger i den periode der omkring 1860-70. Vi har ikke kunne finde ud af, hvilke, og nogle af dem findes måske heller ikke mere. Men det kunne da være interessant at vide, hvad der er af den slags rundt omkring.
Men vi fandt jo ret hurtigt ud af i vores lille gruppe, at hvis vi skulle have nogen som helst form for opbakning til det her, så skulle det jo ikke bare være et monument. Så skulle det jo være noget, der kunne bruges til et eller andet. Og da vi jo mangler et forsamlingshus i Taulov, og det er jo alligevel kommunens næststørste by, så blev vi enige om, at det var måske i virkeligheden en meget fin idé at have et forsamlingshus her, et fælleshus, et hus, et kulturhus, som kunne bruges af alle borgere i Taulov og omegn. Vi er ikke vanskelige. Til alle mulige former for arrangementer. Dagsarrangementer, mødergruppe, frimærkeklub, foredrag, sangaften, hvad man nu ellers måtte have af lokale aktiviteter af forskellige slags. Og måske også til en konfirmation eller noget tilsvarende, når man har brug for det. Et firma, der vil holde en produktlancering, eller hvad man nu ellers kunne forestille sig. Det er egentlig det er jer, der fylder indhold i det her. Vores opgave er egentlig bare at skaffe rammerne. Vi har også her på det sidste fået nogle flere idéer, fordi efterhånden som idéerne de bliver diskuteret, så dukker der jo andre muligheder op. Taulovgård, som ligger lige rundt om hjørnet her til venstre, der er ejeren Jesper, han er meget interesseret i at på et tidspunkt på sigt at udnytte den for eksempel til open air koncerter, til en jazzklub måske eller lignende. Og det kunne jo fint spille sammen med stationen som udgangspunkt. Det er måske der, man øver amatørforestillinger i løbet af vinteren, og så holder man det under åben himmel derovre om sommeren. Jeg kender lidt til Vilhelmborg festspillene, så jeg ved lidt om, hvordan sådan noget det kunne fungere. Selvfølgelig i beskeden omfang, men alligevel kunne det jo være med til, at det ikke bare bliver et kulturhus, men måske et kulturcentrum ligefrem. Det er i hvert fald noget af det, vi sådan har på den lange bane. Men vi er også realister, så lad os nu få stationen herop og køre, og så kan vi se på det andet løbende undervejs. Vi startede, fordi stationsbygningen var truet af nedrivning. DSB havde ikke noget at bruge den til. Den stod jo bare forfaldt. Godt nok heldigvis lidt langsomt, fordi det er det ydre, der er rigtig god stand. Og det holder længe, så det var jo ikke sådan, at taget havde huller, og ruderne var knust og så videre. Indvendigt, dem af jer, der har været inde og set den, der er den ikke noget, der er ved at samle på. Så den skal have en ordentlig omgang indvendigt. Men skallen, rammen, det ydre, er faktisk i rigtig god stand. Så fra at være en nedrivningstruet bygning, er det nu gået hen og blevet en bygning, som vi kan lave en aftale med DSB om, som vi er meget, meget tilfreds med. Og det viser også, at DSB har visioner, der rækker ud over, hvad de lige koster af kroner og øre her nu. Vi har haft en kæmpe opbakning her i byen, det må man sige. Da den var truet af nedrivning, der var vi jo rundt og samlede underskrifter. 19 ud af 20, vi ringede på, skrev under. Og vi fik 1550 underskrifter i løbet af foråret og sommeren sidste år. Det svarer til over halvdelen af alle voksne beboere i Taulov. Så der må man sige, der havde vi også været ved at få armene ned. Det viser lidt om opbakningen til hele projektet. Vi har også været ude og samle sponsormidler til at købe stationen for, og der har vi gået efter at snakke med lokale firmaer og også enkelte personer, fordi vi mener, at det bør være lokale, der køber bygningen. Det synes vi var det rigtige. Når den skal sættes i stand, så har vi ikke nogen skrupler om at spørge AP Møller, eller hvem vi nu ellers skal finde på. Men vi synes, at selve købet, det bør være os her i byen, der køber den, og gennem foreningen ejer den. Og jeg vil godt lige have lov til at nævne, hvem det er, der har givet penge til det her. Jeg vil starte med Taulov Autoværksted og Ole. Hvor har vi Ole? Lasse selvfølgelig også, men det er vist Ole, der er her. Lasse er her også. Når jeg nævner dem først, så er det fordi, de var for det første de første at sige ja. Og for det andet, så har Ole været helt fantastisk til at skaffe os kontakter og muligheder og sætte os i forbindelse med andre. Jeg vil tro, at i stedet mellem en tredjedel og halvdelen af alle de andre, der har givet tilsagn, det er nogle navne, vi har fået fra Ole, hvor han allerede har bearbejdet dem lidt og sagt, det her, det skal I lige høre på, det er værd at tage. Så Ole fortjener en særlig tak i den her sammenhæng. Jeg vil også, ja, I må gerne klappe. Der er også andre, der har hjulpet med at skabe kontakter og så videre. Det er jo alt sammen, når man snakker med nogen, så kender de nogen, der kender nogle andre, der kender nogle tredje, og det er jo alt sammen den bedste måde at finde sådan noget på. Jeg vil godt lige løbe listen igennem hurtigt. Det kan være, at nogen er til stede, og så må I meget gerne lige række hånden i vejret. Henning og Birgit Dyrholm. Ja, de står dernede. Ejendomsmæleren Mike Andersen. Bum, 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 bum. Han er ude at sælge huse. Jamen, det er også fint nok. Ladegaard El. Ja, han har. Nej. Lene Mønster har jeg set.
Hun er der. Tavlogård, Jesper melder desværre afbud. Han har fået corona. Frygtelig umoderne, men det må man jo sige. Så er der tandlægerne oppe i Tavlov, Mette og Peter Borgstrup. De er her. Der er KJ Tagmontage ved Claus Jensen. Der er Sinsin vognmandsfirmaet ved Lars Sinding Sørensen. Ham er jeg ikke sikker på, at jeg nogensinde har mødt. Jeg har kun talt med min telefonen. Men det kan jo også lade sig gøre. Børge Petersen. Det siger lidt om, ja, han står om bagerst. Det siger lidt om Oles engagement. Det er hans fætter, han sågar har fået til at give penge. Så optimal bilpleje ved Dennis Højer. Blomsterspigeren ved Hanne Reinertsen. Krybely Kro ved Anders Løgaard. Kloakmester Henneberg ved Iben Dalgas og Erik Henneberg. Deber Ventilation ved Tom Gram Petersen og Søs Dalhus. Og endelig i al beskedenhed Mekanisk Matematikmuseum, det er mig. Vil I ikke godt give dem en rigtig stor klap og respekt? Jeg kan fortælle, at de til sammen har bidraget med 215.000, så ikke alene har vi til købet, men vi har også lidt til de faste udgifter, vi jo påtager os det øjeblik, hvor vi ejer bygning, forsikring og tilslutningsafgifter til el og så videre. Det her det er noget, bestyrelsen har arbejdet med i 3 år, og når jeg ved, det er 3 år præcis, så er det fordi, jeg har lige fået besked fra Erhvervsstyrelsen, at vi skal genforny vores CVR-nummer, fordi det skal man hver 3. år. Så det er præcis 3 år siden, vi fik det registreret. Når vi er færdige her, så er der jo en stor opgave foran os. Vi skal have samlet nogle fondsmidler til at sætte stationen i stand. Og det er seriøse beløb, vi snakker om her. Men sjovt nok er der jo ikke nogen fonde, der vil bidrage til at sætte DSB's bygning i stand. Så det, at vi køber den, det er det første skridt på vejen. Det er et vigtigt skridt til, at vi kan gå ud og begynde at snakke med fondene for alvor. Vi har allerede kontakter til nogle af dem, men for egentlig at kunne søge, der kræver det altså, det er os, der ejer bygningen. Til sidst, før vi går til den officielle del og skriver under, så vil jeg lige nævne støttemedlemskabet. Nu har firmaerne her i byen givet deres besøg med, og mange tak for det. Nu er det på tide, at vi privatpersoner også giver besøg med, og det sker ved at melde sig ind i foreningen. I første omgang kan vi jo ikke love andet, end at I er med til at støtte foreningen. Vi har brug for lidt penge. Vi skal nok passe godt på dem og fortælle, hvad vi har brugt dem til på generalforsamlingen. Men vi har brug for lidt penge til forsikringer og faste udgifter, indtil vi kan komme i gang med at sætte den i stand, og indtil vi kan begynde at bruge den, og selvfølgelig få nogle indtægter den vej igennem. Så en opfordring. Meld jer ind. Koster 200 kroner for husstanden, eller 1.500 kroner for enkelte personer om året. Og så vil jeg give ordet til Lars Gøtke fra DSB, som gerne vil sige et par ord også. Værsgo, Lars. Ja, jamen tak, Jan, og til jer alle sammen tak for invitationen til at komme her i dag. Det har været et langt og måske også til tider sådan forholdsvis emotionelt forhandlingsforløb, vi har været igennem, og når Jan og de andre fra forhandlingsgruppen prøvede at overbevise os om over i København, at det her det betød virkelig meget for lokalsamfundet, og der var virkelig stor opbakning til det og alt det der. Så det er jo nogle gange lidt nemt, når man sidder meget på afstand, ligesom og sådan trække lidt på skuldrene af det. Men når jeg er her i dag og ser, hvor mange af jer, der kommer og bakker op omkring det her projekt, så må jeg så sige, så beklager jeg meget, hvis vi måske har virket sådan en lille smule københavner-arrogant i det her forhandlingsforløb. Det var, men sådan er det jo. Vi har jo ikke i DSB igennem de senere par år været vældig gode til at passe på bygningen her. Det er jo ikke uvilje fra vores side som sådan. Vi har en masse stationer, der ligger rundt omkring, og mange af de her stationer er jo på samme måde som stationen her i Tavlov blevet det, vi kalder funktionstømte. Det vil sige, at vi har ikke længere i DSB-regi anvendelse for dem, og så prøver vi jo at så finde ud af, hvad gør vi så? Og i nogle tilfælde så lykkes det ved egen kraft, og i andre tilfælde så gør vi jo det, vi har gjort her, at vi sælger bygningen. Og det er også rigtigt, som Jan sagde, altså vi havde også på et tidspunkt overvejelser om at rive den ned, fordi der var ikke rigtig nogen interesse for, og heller ikke fra lokalsamfundets side i virkeligheden jo til at så gøre anvendelse af bygningen, så derfor havde vi de her overvejelser omkring at rive den ned.
Og måske var det i virkeligheden, og det var ikke noget trick, Nej. men måske var det jo i virkeligheden det, som også ligesom skubbede til, at de, hvad skal man sige, nu siger jeg, tog jeg sammen, men det altså, forstår mig ret, men at der ligesom kom noget skub i processen. Jeg synes, det er super fint, at der er så stor opbakning til det her. Der er jo et lille stykke vej endnu, som Jan også har været inde på, fordi bygningen indvendigt trænger til en kærlig hånd. Og som Jan sagde, og det vil jeg gerne opfordre til også, bakke op om det herovre. I har fået en fantastisk bygning, I kan få noget godt ud af den, og igen, når man ser, hvor mange I er her i dag, så er jeg sikker på, at det her det bliver et aktiv for jeres samfund. Så pas godt på bygningen, pas bedre på den, end vi gjorde i DSB. Tillykke med den, og held og lykke også med foreningen herovre. Tak. Tak for det. Jamen, så vil vi skride til formalia, og den består i underskrift. På foreningens vegne er det formanden og næstformanden, der tegner foreningen, og du tegner den for DSB. Så lad os gå til. Skal vi ikke sidde ned? Jo. Sådan, det er tavlov. Og det er vel 1926. Nå ja, nu skrev jeg under den forkerte. Skidt du med det? Nå, okay. Det går meget. Så. Sådan. Se bankkontoen i Norge, pengene er der. Det er cool, det gør vi nemlig. Altid, tak for handlen. Ja, tak. Sådan. Ja, det er svært at få armene ned sådan en dag som i dag. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se hele bestyrelsen heroppe, både nuværende og tidligere medlemmer, alle der måtte være her, herovre, og alle sponsorer, der er til stede herovre. Så kan vi få et rigtig fint gruppebillede. Er I med på den? Grete? Lars? Nej, det ved jeg godt, men du er ven af foreningen. Vi opererer med 2 typer af personer. Der er bestyrelsen af dem, der er valgt, og så er der venner af bestyrelsen, der hjælper til. Og Lars, han er i sidste gruppe. Han er sidste gruppe. Ja, efter eget valg. Kan I rykke lidt tættere på herovre, så vi kan komme med på det samme billede alle sammen? Samme billede? Ja, det var det, jeg havde forestillet mig. Ja. Vi rykker lidt sammen her. Jeg havde jo en kuglepen mere, men det var den eneste reklamekuglepen, jeg kunne få fat i. Kan vi være her alle sammen? Er alle, der har lyst til at være med til stede? Jamen, så er det jo kun at smile. Susanne, tager du lige et billede til Taubæk Nyt, har jeg lov. Jan Skovbo, hvad var her i Taulov, før stationen kom? Ja, meget lidt. Så vidt vi har kunne få oplyst et eller andet sted mellem 8 og 12 huse gårde, jo typisk, ikke? Alle de andre, de er jo kommet efter, at stationen er blevet bygget, og som jeg siger, måske på grund af stationen er blevet bygget, ikke? Fordi pludselig så var der trafikmuligheder, så var der samfærdsel med omverdenen, så kunne gårdmændene, landmændene jo få deres produkter til byen, og man kunne få varer den modsatte vej og så videre. Det er typisk det, der sker, når en station er blevet oprettet et sted, at så vokser byen omkring den station. Hvad betød det så for byen, da stationen kom i 1866? Jamen, der var jo stort set ikke nogen by før. Altså, der er jo kommet handlende til. Så er der jo kommet et posthus på et tidspunkt, så er der jo kommet en
slagteren, bager og så videre. Der har jo været utrolig mange forretninger oppe af Østergade for eksempel, og lige overfor med. I dag er der jo stort set kun Ulvedal tilbage, men dengang har der jo været forretning i hver eneste bygning herhen af. Krogen ligger hen for enden af vejen, der har været bager i enden af krogen. Etrego, var jo tankstationen, og så videre og så videre. Dem, der har boet her i mange år, kan jo huske nogle af de her ting. Hvor mange ansatte var der her på stationen så? Det ved vi faktisk ikke rigtigt. Jeg har et indtryk af, at der har været noget med sikkert en 10 stykker eller sådan noget. Ikke? Fordi der har jo været stationsforstanderen, og der har jo været folk til at passe godsudleveringen og håndteringen af fragt og så videre. Der har jo været ekspeditionskontor til at sælge billetter, og så har der jo så også været de rent sådan manuelle funktioner med drager og folk, der har flyttet gods frem og tilbage. Det foregik jo håndkraft ind og ud af for eksempel den godshåndteringsbygning, som ikke findes mere. Hvad med signaler, sporskift og bomme og sådan noget? Skulle de også tage det? Det var jo manuelt det hele igen. Der har ligget ude foran her, altså lidt længere nede, der har ligget et stort signalhus. Det er med på nogle af billederne. Helt op i 50'erne, så vidt vi kan se. Lige præcis store, bastante håndtag, man hæv i, og som helt mekanisk flyttede skiftespor, for eksempel, eller signaler. Hvem boede der? I gamle dage boede stationsforstanderen og hans familie her. De boede på første salen, og havde altså simpelthen rådighed over første sal. Det har været tjenestebolig. Og så har resten, det har så været kontor og venteværelse, som der har været herinde ved siden af, for eksempel. Hvad skete der så med stationen, da den DSB lukkede den i 73? Ja, det har jo nok været sådan en nedadgående kurve i et stykke tid, fordi der har været færre og færre funktioner, som man skulle løses og på. For eksempel signalerne er jo blevet automatiseret og styret formodentlig inden fra Fredericia. Så der har været brug for færre og færre personer, og på et tidspunkt har man så besluttet for helt at nedlægge stationsfunktionen. Så lejede DSB simpelthen bygningerne ud til private, til bolig. Det er også derfor, at boligen fejler, og huset faktisk i dag er godkendt til beboelse, sjovt nok. Fordi der har boet folk her indtil for 7-8 år siden. Hvordan fik I så ideen til et nyt liv i Taulov station her for 3 år siden? Ja, det startede egentlig med et borgermøde nede på biblioteket, fordi der gik rygter om, at DSB ville rive ned. Det har de gjort. Altså, de rygter har været der on and off i flere år. Men nu var det igen blevet til noget, og Grete Fink var jo en af dem, der var hurtigt vagtrækkeren til at sige, så må vi gøre et eller andet. Og der havde vi så et borgermøde nede på stationen, hvor vi snakkede om mulighederne. Og til at begynde med handlede det egentlig mest om arkitekturen. At det er en ikonisk bygning. Bydelen hedder Taulov Stationsby. Så det burde jo, altså man kan ikke have en stationsby uden en station. Så det var egentlig sådan en lidt teoretisk, arkitektonisk diskussion ret kort. Men så blev det jo lynhurtigt klar for os, at hvis vi skulle have nogen som helst form for opbakning til det, så skulle vi jo nok også finde på et eller andet at lave i bygningen. Og der var det der med forsamlingshus, fælleshus, kulturhus, det var jo noget, der lå ret meget for, fordi der ikke rigtig er noget i Taulov. Der er hallen, hvor man kan leje en badmintonhal, hvis man skal have et eller andet. Man kan leje lokaler på Bryggerly Kro. Man kan Tavlehøj har for pensionister. Men altså der er ikke rigtig de store muligheder. Så et kulturhus, et fælles samlingspunkt for byen, det lå ret tydeligt for os ret tidligt, at det var nok i virkeligheden det, vi skulle prøve at skaffe til byen. Hvilke udfordringer har I så mødt undervejs? Ja, den første udfordring var jo, at DSB søgte om nederne tilladelse. det hudede os jo ikke. Så der var vi jo rundt og samle underskrifter i hele byen, og stemte dørklokker. Der var 1,5 vej, det ikke noget, men ellers så var vi rundt i hele byen. Og fik en fantastisk opbakning, når vi fortalte historien. 19 ud af 20, vi ringede på hos, som var hjemme, de skrev under. Så 1550 underskrifter blev det. Det er over halvdelen af alle voksne i Taulov. Og det gav os jo mod på og ligesom at gå videre med planerne og dyrke den idé, vi havde fået. Og så var vi altså så heldige, at DSB efter lidt eftertanke besluttede sig for at sælge i stedet for. Måske også på grund af den opbakning, som vi havde fået i byen og i pressemiljøet. Hvorfor gav I ikke op i løbet af de 3 år?
Nej, vi er ikke typen, der giver op. det er ikke forbi før den fede dame synger, det er ikke sådan, det hedder på amerikansk. Det ligger ikke til os. Vi er stadig i yder, når det kommer til den slags. Så vi blev enige om, at før bulldozerne var her, der ville vi kæmpe for det. Og jeg mener, vi har jo ikke offret sådan de store penge på det på den måde. Vi har brugt en masse fritid på det, og vi har jo haft det ret skægt sammen i bestyrelsen og de mennesker, vi har mødt undervejs i det her projekt. Så det har været en fornøjelse, helt sikkert. Hvordan har du det så i dag, hvor I har købt stationen og skrevet under og holder åbent hus? Ja, jo, det må man sige. Det er en stor tilfredsstillelse, at vi er kommet over den første hurdle. Vi kan ikke søge fonde om istandsættelse, før vi ejer bygningen, og det gør vi nu. Så nu skal vi i gang for alvor. Vi har allerede kontakter til nogle fonde, men nu skal vi for alvor i gang med at søge for at skaffe penge til at sætte den i stand. Og så er det klart, at den næste hurdle, det er jo selvfølgelig at få skaffet de penge og få håndværkerne på plads. Og måske også lave nogle arbejdsweekender, hvor lokale kan komme og bidrage med et eller andet. Der er rigtig mange, der har sagt til os, at når der skal males, eller når der skal sømmes og så videre, så tag fat i mig, så vil jeg gerne hjælpe med. Hvad skal der laves? Ja, der skal laves meget. Altså lige så god den er udvendig, og det er faktisk ikke så forfærdeligt meget, der skal gøres udvendigt. Lige så ringe er den jo indvendig, som du selv har set i dag. Der er vi kan næsten starte fra en af gulv, vægge, lofter, installationer, alt skal ud og forfra. Det drejer sig om el, det drejer sig om vand. Der sidder varmepumper, der skæmmer bygningen udvendigt, de skal skiftes eller fjernes, og så skal vi sluttes til fjernvarmen. Den ligger jo i vejen alligevel. Der skal nye vægge, der skal nye lofter. Der skal laves 2 toiletter hernede i stueetagen, i stedet for det ene, der er oppe ovenpå. Der skal laves et køkken hernede, ikke der, hvor det er nu, men ved siden af, og så videre, og så videre. Og så skal der øvrigt lægges bærende bjælker ind, så vi kan fjerne skillevæggene og lave en stor festsal ud af den væsentligste del af stueetagen. Måske du vil vise omkring og fortælle lidt om planerne? Ja, det vil jeg da gerne. Altså, vi står midt i, ja, nok det største område, en del af det. Og det er altså ikke det hele. Der er et venteværelse herinde ved siden af. Det gamle venteværelse. Og så er der et tilsvarende rum på den anden side også. Så det kan blive betragtelige kvadratmeter, når det hele inventaret her det forsvinder. Der er ikke meget, der er værd at gemme på. Vi har bænken herovre. Den vil vi beholde. Sætte i stand, og så kan den for sådan vil få lov til at blive, hvor den er. Det vil være udmærket at have sådan en bænk, man kan sidde på i enden af lokalet. Og så forestiller vi os egentlig, at den her væg, den kan blive hvid. Og så har vi et fremragende lærred til at vise film, eller hvad man nu ellers skal bruge det til. Hvor skal salen være? Jamen, den skal være fra venteværelset derinde. Det her rum, og faktisk også det næste rum hernede. Det bliver så en stor sal simpelthen. Så den væg her, den skal også fjernes. Den væg der, den får lov at blive. Så salen vil gå helt derned. Det er så det gamle entré. Det vil vi beholde. Muligvis lukke den op til kip, så her kunne blive en flot, høj entré. Der er en kælderovn og en lille del af huset, den vil vi muligvis sløjfe, den er ikke noget værd. Og herinde, der skal døren mures til, og så kommer der så sådan et lille barområde, eller salgsområde. Og her skal der så være køkken. Hvorfor skal køkkenet ikke være der, hvor det gamle køkken er? Ja, vi har fået et arkitektfirma til at kigge på det, og de mener, det er mere praktisk, at toiletterne er her. Det har også noget at gøre med hygiejnereglerne. Der skal være 2 døre mellem toiletter og køkkener. Så ved at mure til her bagved, så opnår vi, at man skal igennem 2 døre for at komme om i køkkenet. Så er de regler på plads. Nej, det giver noget rumfornemmelse. Ja, det er svært at udnytte. Er det store dokumentarer? Ja, det er det.
Det her viser jo ganske tydeligt, hvorfor det ikke er beboet længere. I hvert fald en af grunden til det. Det er et af de mest imponerende bølgende gulv, man overhovedet kan forestille sig. Så det er jo ikke noget værd. Det skal jo bare væk. Her kunne man godt fjerne, sådan at man går helt til kip. Det vil give lidt mere rumfornemmelse. Men der er et problem med loftshøjden heroppe. Det er godkendt til beboelse, så sjovt nok må man gerne bo på, men det er jo af historiske årsager. Den godkendelse, den har ligget i mange år. Men hvis det skal laves om til noget andet, så skal man overholde de nye regler. Og så har nok ikke loftshøjde nok til kontorer, for eksempel. Ja. Så det undersøger vi stadigvæk, hvad vi kan bruge det til. Har måske været børneværelse eller noget. Så. Ja, det har der måske. Eller soveværelse. Nå ja. Her er det gamle badeværelse, så man kan se, det er ikke noget, der er værd at gemme på. Skal det væk? Det skal væk. Der skal 2 nye toiletter. Og da det jo ikke skal bruges som beboelse på den måde, så har vi jo ikke brug for det sted badefaciliteter. Men man kunne godt forestille sig, at man lavede en bruse-niche eller noget. Så går vi ind i kvisten, som ikke har været her helt fra starten. Vi kan ikke rigtig finde ud af, hvornår den er bygget på. Måske i forbindelse med branden i 1880. Men her er jo fuld loftshøjde, så her kunne man godt lave et par kontorer, hvis det skulle være. Det er jo et pænt og lyst rum. Og så har man jo så mulighed for det, hvis vi kan lave kontorer eller noget, så kunne vi jo så fortsætte med dem. Og ellers så kunne man overveje at lukke det her op ned til salen. Altså sådan, der simpelthen blev åbnet til kip på den del af det. Det vil jo så være 2/3 af salen nedenunder. Kunne give en fantastisk balkon heroppe, ud over festen. Hvad kan der blive kontor her, eller hvad kan der være her? Ja, det kunne der måske godt være igen, hvis loftshøjden ellers er i orden. Ikke? Rummet er sådan set regulært nok, hvis det hele bliver renoveret. Ikke? Men der er altså et issue omkring højden. Og den gamle skorsten er herinde bag, men den skal jo bare fjernes. Der er jo ikke nogen skorsten udenpå, der er jo kun én. Selvom der har været en 3-4 stykker oprindeligt. Og kommer der en café nede i salen? Det kunne man da godt forestille sig. Måske ikke sådan en, der har åbent alle dage, men man kunne da sagtens forestille sig en fredagscafé. Det er da bestemt en af tingene. Det er jo kun, hvis der er nogen, der siger, det vil vi godt stå for, det vil vi gerne arrangere. Det er jo egentlig det kommer ind på. Hvis der er nogen, der vil stå for arrangementet, så kan det sikkert lade sig gøre. Hvordan har interessen for stationen været i byen? Meget stor, det vil jeg sige. Der er en del tilflyttere til byen efterhånden, og der er for eksempel børnefamilier, der siger, vi savner et sted, vi kunne gå hen og have legestue med ungerne, eller et eller andet i den stil. Ikke? På Ringe Station var mødergruppen faktisk den største bruger af stationen. De mødtes simpelthen hver uge og snakkede om, det var småbørnsfamilier, snakkede om problemer med børnene og legede med dem og fik en kage og måske foredrag af en sundhedsplejerske eller et eller andet den stil. Hvor stor er Taulov i dag? Cirka 3700 beboere. Det er faktisk kommunens næststørste by. Efter Fredericia selvfølgelig. Så vi synes, det er på tide, der sker noget herude. Det har måske lidt en karakter af pendlerby. Du har jo boet her flere år, end jeg har. Så det ved du bedre end mig. Der er rigtig mange, der bor i Taulov, men arbejder andre steder. Vi kunne godt tænke os at skabe lidt mere liv herude i Taulov, så folk også har en grund til at blive i byen om aftenen. Det er 3 jernbaner på Taulov. Okay. Det er 3 jernbanearbejdere fra Taulov, der boede i de 2 huse der, som var tjenesteboliger. Den 6. marts 1945 blev de taget af Gestapo og kom til Stalgården i Kolding og rejse.
Og senere bliver de overført til Vesterfængsel i København, hvor de så får en dødsdom. Og den 19. april 1945, det er 17 dage før befrielsen, der bliver de henrettet i Rydvangen. De boede, de arbejdede på Tavler Station og var en del af en illegal bevægelse, der var omkring jernbanen ved Tavler Station. Der samarbejdede med nogle illegale bevægelser også i Fredericia. Og der var så 7 Fredericia, der tilsvarende der blev henrettet også der den 19. april. Hvad lavede de i frihedskampen? De lavede jernbanesabotage. De arbejdede ved jernbanen, og det var primært jernbanesabotage, som de ødelagde skinnerne om dagen eller om natten og reparerede den om dagen, kan man sige, i et vist omfang. De var jo godt kendt med sporene og kendte smutvejene og kendte planerne og kendte køreplanerne og så videre, og kendte vagtplanerne. Og derfor så havde de faktisk nogle gode forudsætninger for at være med til at lave den der jernbanesabotage. Og det var faktisk en ret alvorlig jernbanesabotage. Det var ikke bare sådan 2-3 steder, de sprang skinnerne i stykker. Det var samtidig over 10 aktioner, de havde på den samme nat. Både i Fredericia-området, og så Tavler. Der er ikke så langt mellem Fredericia og Tavler. Så det har været en stor indsats i jernbanesabotagen i frihedskampen for at sænke tyske troppetransporter og tyske transporter i det hele taget. Hvordan blev de taget? Der er 2 fra Fredericia, der bliver taget natten til den 3. marts, natten mellem den 2. og 3. marts, og de kommer under tortur formentlig, og giver så navnene på nogle af de øvrige. Så den 3. marts henter Gestapo 7 mand i Fredericia, og den 6. marts henter de så 3 mand i Tavlov, og alle 10 samles så på Salgården og på Vesterfængsel og senere på Vesterfængsel i København. En trist historie, men for ligesom at bevare mindet omkring dem, og for ligesom også at hædre, at der er nogen, der har givet deres navn, eller givet deres liv i kampen mod nazismen, så har Militærhistorisk Forening i Fredericia nedlagt 13 snublesten i Fredericia. Og i Fredericia Kommune, de 10 af dem ligger inde i selve Fredericia by, og de 3 de ligger så herude i Tavler, fordi de 3 mænd havde tilknytning til Tavler Station. Normalt så lægger man en snublesten der, hvor offeret sidst befandt sig frivilligt. Og det vil typisk sige ud for deres hjem, men da de tjenesteboliger, som de boede i, er nedrevet for længst, så har vi så valgt at lægge dem foran Tavler Station i stedet for ligesom den havde de jo tilknytning til også, det var deres tjenestested. Hvad er det for nogle mindesten, der er nede ved krogen og Kærlighedssten? Jamen det er en mindesten, der er rejst lige umiddelbart efter krigen gennem en folkeindsamling fra indbyggerne i Tavlov. Samlede man midler ind, jo også for at hædre de her 3 jernbanearbejdere fra Tavlov. Den er for de samme 3 personer, som de snublesten, vi har liggende her. Det kan man sige, den dernede, det er så et enkeltstående mindesmærke. Det her er en del af egentlig et verdensomspændende mindesmærke, der ligger i alt fordelt rundt omkring i hele verden. Over 70.000 af de her snublesten. Fordelt i næsten 30 lande. I Fredericia Kommune ligger der så 13, men det er en del af det der verdensomspændende kunstværk, som en tysk kunstner ved navn Günter Demnig har startet for 20 år siden. Og det griber så om sig, der kommer flere og flere snublesten fordelt i hele verden, primært i Europa og rigtig mange i Tyskland, men også adskillige steder i Danmark, København, Odense, Aarhus, Svendborg, Kolding og nu også i Fredericia.